Her har vi et økosystem, og da der ikke rigtig er noget udgangspunkt, så har vi valgt at starte i dødt organisk materiale. Øhm, det døde materiale, det bliver nedbrudt til mineraliseret stof, som er ophobet i jordbund. Øhm, de to pile oppe i højre hjørne beskriver, at økosystemerne de kan arbejde sammen. Og pilen nede i højre hjørne, den beskriver, at mineraliseret stof kan blive ført væk til grundvandet eller ud i atmosfæren. De to pile nede i venstre hjørne viser, at modsat den nede i højre hjørne, at der også kan komme mineraler ind fra både atmosfæren og vand og mineralbund. Den mineraliserede jord, den viderefører sig videre til mere plantevækst, hvor planteædere de så kan leve af dem. Og for at planteæderne kan leve, så betyder så også, at køderne de også har en chance for at leve. Når alle de her organismer de så dør på et eller andet tidspunkt, så bliver det igen et dødt organisk materiale, og hele kredsløbet starter forfra igen.